måske. Monkey, monkey, monkey. Monkey, monkey, monkey. Monkey, monkey, monkey. Aber er så søde. Monkey, monkey, monkey. Monkey, monkey, monkey. Monkey, monkey, monkey. Monkey, monkey, monkey. Hey, jeg vil bare lige sige, jeg er sådan blevet klippet. Kan man se det? Jeg vil sætte det lige på lys. Kan man se det? Håber man kan. I den her video, så vil jeg ikke redigere. Jeg bruger for meget af min tid. Men ja. Hello. Welcome to this video. Kender I Sonic? Han er meget hurtig. Han er hurtigere end Flash. Se. Så ja. Det var bare det. Abe. Hvad er det? Abe. Er det det, du vil sige for i dag? Ja, vi ses. Ha' en god dag. Sluk. Okay.